Vi har vandmøllen, og vandmøllen fungerer på den måde, at vi har lavet 2 prototyper. En vandmølle og en vandfaldsmølle. Og vandmøllen den kan fungere på 2 måder. Den kan have overfald, hvor vandet kommer herfra og lægger væk ned her. Og så kan den til underfald, hvor vandet kommer den her vej her. Vi har lavet en med overfald, så når vandet kommer ned her, så drejer den rundt. Så har vi en dynamo her, som kan lave elektrisk energi. Så har vi altså vores anden prototyp, det er en vandfaldsmølle. Og det er næsten samme princip, bare hvor vandet kommer op fra og ligger tryk ned her, så den kan køre rundt. Og den er, der er en dynamo. Og så får vi lige at starte vandet her. Og jo mere tryk der kommer på, jo hurtigere kan begynde at køre rundt, og jo mere energi vil den have. Yes. Og så her er det, der kommer tryk på igen, og så begynder den at køre rundt. Vandmøllen og vindmøllens princip er stort set det samme. Vindmøllen fungerer på den måde, at der kommer vind ind på den, og så begynder den at dreje rundt. Den har 3 vinger, og så en aksel, den kører rundt på. Sammen med vandmøllen, den har en masse vinger, og så får den bare vand ind på i stedet for vind, og den kører igen rundt på en aksel.